Jeg filmer stadigvæk her fra Bornholms Højskole, hvor jeg underviser i jacquard-strik i en hel uge. Og det her, det er jo en del af en serie, så jeg anbefaler, hvis du vil vide sådan lidt mere sådan basis omkring jacquard, så går du lige et afsnit tilbage her på kanalen. Jeg sidder på mit værelse. Vi har det mega varmt, altså som ja, der er hedebølge. Og mit værelse, det er skyggevendt. Jeg har haft rullet min mørklægningsgardiner ned, og jeg har haft vinduet åbent. Det betyder altså, at der er dejligt svalt herinde, så det var lige her, jeg kunne holde ud og sidde og filme. I dag, der tager jeg med i et af de små foredrag, jeg har holdt for kursisterne omkring det her med at strikke jacquard-strik. Så det betyder, i forhold til at jeg plejer at filme sådan her, eller jeg plejer at filme, at jeg viser noget med hænderne, så sætter jeg faktisk mit slideshow ind her, altså min PowerPoint hedder det vel på dansk. Keynote. Så sætter jeg det ind her, og så taler jeg, så der kommer sådan noget voice over, og så fortæller jeg lidt omkring det der med at vælge farver. For hvad er det lige, det er, man skal tage højde for, når man vælger farver, når man skal strikke jacquard? Og hvis man er lidt i tvivl, så for eksempel her, der kan I se, der har jeg valgt en pink og en lilla. Og der spiller farverne rigtig godt sammen. Nummer et, så er det nabofarver. Det er altså to farver, der er i familie med hinanden, eller naboer, siger man. Og samtidig med, så er der også rigtig godt knald på lys-mørke kontrasten. Det kommer du til at høre meget mere om, så hæng bare på. Det lille formiddagsforedrag, det hedder jo som sagt Farver på jacquard-strik. Og er jo med mig, Charlotte Kaar, hvis man skulle i tvivl. Hvad hedder det? Kurset, det var en hel uge, og vi har en masse små foredrag, hvor af det her, det var det ene af dem. Det foredraget handlede rigtig meget om, det var stor kontrast. Altså stor kontrast på enten lys eller mørke. Eller komplementærfarverne, det vil give et tydeligt billede, hvor en lille kontrast, den giver et mere diffust udtryk. Det kommer vi nærmere ind på her. Mit favoritværktøj, når det kommer til at arbejde med farver, det er farvestjernen. Og farvestjernen, det er det samme som farvecirklen. Og jeg bruger som udgangspunkt i dens farveteori. Det er det, der ligger til grund for det meste af det, jeg snakker om. Der findes jo også Goethe som farveteoretiker. Men ham anvender jeg ikke. Han arbejder med fire grundfarver, hvor Johannes Ittentær, han arbejder med tre, og så blander man ud derfra. Men det skal det ikke handle om her, fordi det her, det er bare et lille snip af, hvordan man finder ud af, hvad der passer rigtig godt sammen, når det handler om at snakke om farver. Vi arbejdede rigtig meget med valør og tonehøjde. Altså hvor meget farve er der i en farve. Fordi vi har en farve, der starter i midten, så er den ligesom helt klar. Og hvis man så går til den ene side, jamen, så bliver den lysere og lysere og lysere. Og til den anden side, så bliver den mørkere og mørkere og mørkere. Og det, der er vigtigt, uanset om du har komplementærfarve, nabofarve eller hvad du har, det er altså, at der også er forskel på lys-mørke kontrasten. Når det er, du skal sætte sammen, hvis du vel og mærket ønsker, at dit mønster skal træde tydeligt frem. Så ønsker du, at dit mønster skal træde tydeligt frem, skal du bruge en mørk op imod en lys. Eller du kan også, eller ikke, eller, og du kan arbejde med komplementære kontraster, altså farver, der ligger over for hinanden i farvestjernen, eller naboharmonier. Det er farver, der ligger ved siden af hinanden. Og det var det, jeg gjorde i tørklædet, eller det lille stykke strik, du så først. Det er tørklæde. Der arbejder med lilla og pink. Jeg arbejdede med en mørk udgave af den lilla og en lys udgave af den pinke. Og så har vi grebet en gang til, står der her. Det er jo fordi, vi har snakket rigtig meget om grebet i et tidligere foredrag her på højskolen. Når man snakker om grebet, så tager vi udgangspunkt i det traditionelle skandinaviske greb, hvor vi har garnet holdt i venstre hånd, og vi strikker venstre rundt, altså vi strikker med den højre pin af den venstre strikkepin. Man kan selvfølgelig også holde garnet i hver hånd, eller man kan holde det i højre hånd. Det er fuldstændig lige meget. Hvis man holder garnet i hver hånd, så er den dominante. Hvis man strikker med højre pin over i venstre pins masker, så er det den, man har på venstre hånd, der er den dominante.
Men her der snakker vi om det traditionelle greb, hvor vi har garnet holdt i venstre hånd. Og det med, at den er dominant, det gør, det er den, der tråder tydeligst frem. Og den dominante, det er altså den pinke her, der er tættest på knogen, tættest på hjertet. Og hvorfor hedder det sådan? Jamen, det gør det simpelthen, fordi her har vi første led, andet led og tredje led. Yderst ude ved neglen. Det er altså yderst på fingeren. Og der ligger vi bundfarven. Så den, der tegner mønstret, er den dominante, der ligger her tættest på knogen, tættest på hjertet. Garnet, det går hen over pegefingeren, det gør begge garner, men den dominante, den går under langefinger og ringefinger, og så kan man lige snude en gang rundt om lillefingeren, hvis det bliver for løst. Bundfarven, den går hen over både pegefinger og langefinger, og så går den under ringefingeren. På holdet havde vi taget en masse garn med, og vi arbejdede med, om vi kunne danne vores egen farvecirkel. Og farvecirklen, den består jo så af gul, gul-orange, orange, rød-orange, rød, rød-violet, violet, blå-violet, blå, blågrøn, grøn og grøn-gul. Og det kunne vi naturligvis, og jeg sætter lige et billede ind her af, hvordan vores farvecirkel den endte med at se ud. Vores farvecirkel den haltede jo lidt. Vi havde enormt mange af de blålille pink farver, og knap så meget af det orange. Det havde vi næsten ikke. Da vi var færdige med at lægge farvecirklen, så gik vi i gang med en anden farveleje, hvor man på 12 tøjklemmer skulle vikle 12 farver, man rigtig godt kunne lide. Man skulle ikke tænke så meget over, om de passede sammen. Man skulle simpelthen tage ud for noget, man rigtig godt kunne lide. Og det var jo ikke noget problem. Det her det er et billede fra forrige gang, jeg var på højskole, og det er Bettinas farvekombination. Og hvis man så skal snakke om at strikke jacquard med dem her, så kunne man jo se, hvis man nu lavede en bundfarve, hvor man brugte alle farverne, så kunne man jo lave mønsterfarve med hvid eller grå eller sort for eksempel. Måske sort er bedre end grå, fordi at den grå den vil blive lidt væk i nogle af de helt mørke farver. Den mørke blå og de mørke grønne. En anden ting, man også kunne gøre, det var jo at sige stadigvæk, at alle sammen her, de var bundfarver. Og så ville man virkelig det, der hedder et magisk nøgle, og det har jeg en masse om her på kanalen. Men man kunne også bare strikke tilfældige striber. Det man kunne gøre, det var, at man kunne tage den bagerste gule, den okkerfarvede. Den kunne man tage og bruge som mønsterfarve, fordi den vil blive at se uanset hvad. Nu har jeg ikke noget billede med, hvor jeg kan vise jer det her billede her i sort-hvid. Fordi det her, det var, så havde jeg haft brug for at tage det på en lidt anden måde, og det her det er bare et billede fra, hvad hedder det, kurset. Men den kunne man sagtens bruge til at lave mønstret med, for den vil kunne ses tydeligt på dem alle sammen. Hvorimod den mørke grøn hernede i enden, den vil jeg ikke kunne vælge, for den vil ikke spille godt over for de andre. Der vil det blive meget diffust og utydeligt. Bagefter så gik vi ud i farvegrupper, hvor vi havde delt op i 6 personer, eller 6 grupper. Hvor den ene gruppe arbejdede med gul, den anden med orange, og en med rød, en med violet, en med blå og en med grøn. Og så handlede det simpelthen om at få lagt de her farver her fra lysest til mørkest. Og det er en leg, der faktisk ikke er så nem, som den ser ud. Fordi vi har jo både varme og kolde garn, og derfor så den her gruppe her, de arbejdede med at lægge de varme garner, det er dem, der ligger frem for os. Og de mere kølige, kolde, gule, dem lagde de den anden vej, så inde ved hendes hånd, det er altså der, hvor vi har midten af den her. Men der stoppede den ikke, fordi det fungerede simpelthen ikke for dem. Det viser sig faktisk, at de er kommet til at tage nogle orange farver med. Derfor så var det svært at få det gule til at spille rigtig godt. Så lige om lidt, så kan du se et slide, hvor jeg viser her, er det, at det bliver delt lidt mere op. Så skulle vi have mobilen ud af lommen, fordi uden mobilen, så duer det ikke, når det snakker om farver. Her der handler det lidt om at få styr på, om hvordan de ligger i farvetonerhøjden, for det kan være svært at se. Selv om man kigger med det blotte øje, kan det faktisk være svært at se, om de alle sammen er lyse. Den er helt klart lidt mere orange, end den er gul, og det er de deroppe muligvis også. Det vi skulle se på her, det var jo, hvad for en var lysest, og hvad for en er mørkest. For at kan sætte dem sammen i en farve, hvor man skal strikke efter, og mønstret skal kunne blive at se, så er det jo altså vigtigt, at der er stor kontrast på lys og mørke. Og det finder du altså ud af ved at bruge mobilen.
på de to garner her, der kan man se klart og tydeligt, at det ene er lyst, og det andet er mørkt. Det kunne selvfølgelig være endnu større kontrast, men det her, det er kontrast nok. Det du gør, det er, at du tager et billede, så går du ind og redigerer, og når du har redigeret, så finder du sort-hvid-funktionen. Den hedder tit mono. Og så går du over og ser, prøv at se her, din her, de ligger rigtig fint i lys-mørke, men man kunne godt blive i tvivl. Man kunne godt blive lidt i tvivl om, om den der, den er mørkere end den der for eksempel. De der to, de er næsten ens, men bare for en er mørkest. Eller herude, der kan det også være svært at se. Der er det bare dejligt, at man lige har sin mobiltelefon til at hjælpe med. Eller om der overhovedet er kontrast nok på noget af det, man gerne vil vælge. Og når vi nu havde fået styr på alle farverne, vi havde fundet noget, der var stor nok kontrast på, så skulle eleverne i gang med at strikke en prøve. Og til prøven, det her det er ikke skrevet herunder, så du må tage et skærmbillede her af telefonen, hvis det er, du har lyst til at prøve at strikke med. Så hvad hedder det? Så slog de 23 masker op. Over de 20 maskerne, der strikkede de efter mønstret her, mens de over de sidste tre masker, der strikkede de lodrette striber, altså en mørk, en lys, en mørk, og så fortsatte de med at strikke mørk over mørk og lys over lys. Og på de første 12 omgange, der strikkede de efter mønstret. De strikkede med den mørke som dominans, og da de havde strikket 12 omgange, så byttede de om, og så pludselig, så var det den lyse, der skulle strikkes som dominans. De byttede altså ikke om på noget af diagrammet, men de byttede om på trådene på deres fingre, så de strikkede stadigvæk mørk over mørk og lys over lys, men dominansen var blevet byttet om, og dem, der havde tid, de strikkede bagefter nogle omgange, hvor de lidt mere diffust arbejdede med at ligesom skifte om på dominansen sådan lidt tilfældigt. Og på den måde, så kunne vi faktisk se nogle forskellige ret fede udtryk i de her prøver her. Og jeg har sat et billede ind her også af vores prøver. Og på nogle af dem kan man se ret tydeligt, der er skiftet på dominansen, og på andre så ikke så tydeligt. Og nogle de har også byttet om på bundfarven. Det her, det var nogle af de første prøver, vi strikkede, hvor vi strikkede falsk rundstrikket prøve, og så klippede vi dem op efter følgende. Strikkeprøven her, den var for nogen, så var den sådan nem nok at forstå. Men så var der også nogen, der spurgte til de der røde streger, Charlotte. Du har sat sådan nogle røde streger. Hvad pokker betyder de, og hvad skal vi bruge dem til? Og de røde streger, der går rundt langs mønstret, de går fra maske nummer 1 til og med maske nummer 4. Og så går de 6 omgange op. Det er simpelthen mønstergentagelsen. Når den så er tegnet endnu større her, så er det jo for, at man kan få sig et helhedsindtryk over, hvordan det ser ud det hele. Jeg håber, du synes, det her det har været bare en lille smule interessant. Selvfølgelig så udgør det ikke for, at man har siddet der og været med, og man har set på det garn, jeg har stået med i hånden, mens jeg har fortalt ud for det her slideshow her, eller man har kunne stille spørgsmål osv. Men det er sådan en lille smagsprøve på, hvordan det ser ud, når det er, at jeg er ude at holde sådan en lille foredrag.